Okay, ved du hvad? You know, fuck this shit, ikke også? Jeg er så sur! Jeg er så sur i dag, ved du hvad? Jeg er så sur. Jeg burde ikke være sur. Min storebror er blevet student i dag, mand. My dude. I hvert fald, guys, jeg har været til min storebrors studenterting i dag, fordi han er lige blevet student, han har fået hue på, alt det er fint, ikke også? Alt det er nice. Så kommer jeg hjem, og så finder jeg fandme ud af, at der er nogen, der har spist min Magnum is. Men det er det, jeg er sur over, eller det er jeg også. Jeg er fucking sur over det, fordi jeg havde en videre, jeg havde den her med mandel tilbage, og så... Så er der bare nogen, der har spist den. Men nej, det er ikke det, jeg er sur over. Det, jeg er så sur over, det er... mand, hvordan noget, det kan fungere så røvdårligt. Normalt ikke også, når jeg tager til København. Her i morgen, der skal jeg til København til noget Gonzo-dag, hvor vi skal være sammen med nogle af de nye, der kommer med i Gonzo og sådan noget shit. Der bare hygge os lidt og lige at få noget at drikke og spise noget mad og sådan noget. Og have det fucking fedt, ikke også? Det skal jeg til i morgen i København. Og normalt, når jeg skal til København, så tager jeg altid flyveren, og så tænker jeg fucking nok, Jackstyle, hvorfor tager du flyveren hver gang, men når du bare sådan en luksusbarn? Ved du hvad? Flyveren er omkring 70 kroner billigere end fucking DSB. I hvert fald, hvis der er skrejs med DSB, helt normalt billet, uden noget kæmpe rabat eller noget, altså ikke en orange billet. En helt normalt billet. 325 kroner koster det fra Aalborg station af og så til København Hovedbanegård. Med flyet, der koster det 249 fra Aalborg Lufthavn til Københavns Lufthavn. 70 kroner billigere er det med fly for mig. Hvordan giver det nogen som helst mening? Nok om det, ikke også? Det plejer jeg at gøre, men så fordi jeg ikke har været så tidligt ude for at få en god billet til en god pris hos Norwegian, så skud til Norwegians, de er nogle fucking basser. Så er jeg nødt til at købe en togbillet hos DSB, og så skal jeg køre et tog i 4-5 timer for at nå frem. Så det er lækkert. Jeg har så bestilt en flybillet hjem med Norwegian, fordi fuck DSB, det gider jeg ikke. Men jeg tænkte, okay, ved du hvad, fint nok, jeg bestiller en billet på mobilen, og så skulle det jo ikke være noget problem. De har sådan en mobil-app her, hvor der man ligesom kan købe billetter, det er måske lidt svært at se. Men DSB, de har den her mobil-app her, hvor man sådan ligesom kan købe billetter over. Og jeg normalt har bare købt en billet over nettet eller sådan noget. Det skal ikke være noget problem. Jeg har også købt billetter herover før. Det er ikke noget problem. Men der er så bare kommet et problem. Jeg havde købt min billet 237 kroner. Jeg har bare en kvittering på den her. Og så er det ligesom at jeg tænker, okay, jeg tjekker lige i dag sådan lige for at tjekke tider og alt det fiste. Så tjekker jeg lige min billet, og så sådan lidt. Den er her ikke. Hvor den henne? Og jeg resettede min mobil i forgårs, tror jeg det var. Fordi jeg synes, den var blevet lidt langsom og sådan noget. Så skal man altid resette den. Ens computer, hvis den bliver langsom, reset den. Ens iPhone bliver langsom, reset den. Så skulle du måske godt... Det kan hjælpe lidt på det. Så det tænkte jeg. Det gjorde jeg for ligesom at se, om det hjælper på det med batteri og sådan noget. Det har det gjort indtil videre, så det var meget nice. Men du kan ikke gendanne dine mobilbilletter på DSB's app. Min Norwegian-billet, den ligger inde under Norwegian-appen. Den kan jeg sagtens gendanne, men du kan ikke gendanne din mobil-app. Og prøv at se, hvis man går ind under læs mere under køb billetter, ikke også? Hvis I ser her. Vær opmærksom på, at billetter ikke kan flyttes fra denne enhed, de købes på. Så det vil sige, at din billet, den ligger ikke på en konto. Den ligger på enheden. Og det, et eller andet sted, det må måske kunne sådan... Okay, så vil jeg sige, fair nok, det måske godt kunne virke i praksis. Fordi når du for eksempel aktiverer Windows på en computer, så ligger Windows-aktiveringen på selve motherboardet. Hvilket vil sige, når du har aktiveret Windows en gang, så kan du godt gendanne din computer, uden den ligesom scanner aktiveringskode igen, fordi den smider du ligesom væk og sådan noget. Det ligger på motherboardet. Det gør det jo ikke her på mobilen, fordi DSB, det ved de jo ikke selvfølgelig, hvordan man gør at lave en app til det. Og det tror jeg ikke helt, man har adgang til som udgangspunkt. Det er den samme enhed, men jeg kan gendanne min billet. Og så tænker man nok, jamen Jax, du kan bare ringe ind og så ligesom få en QR-kode eller sådan noget, fordi man skal ligesom, det er ligesom til, når man kører i tog, skal man scanne den QR-kode, ikke også? Så det tænker man nok, okay, det burde jeg godt kunne. Så i morges, der ringer jeg lige ind til DSB, der var selvfølgelig noget kø, whatever det ene eller andet, jeg kom igennem efter 5-10 minutter. Så kommer jeg snakke med en eller anden tøs, jeg tror, hun knap nok dansk, det var sådan en halv svensk eller sådan noget, tror jeg. Jeg fandt i hvert fald lidt hat af det. Jeg fortalte hende, at jeg har købt en mobilbillet her, og jeg skal afsted i morgen. Hvad gør jeg her? Jeg har en billet, som jeg har købt. Hvordan kan jeg få adgang til den? Det kan du ikke få adgang til, fordi du skal købe en ny billet, eller så får jeg refunderet din gamle. Af hvad? Jeg har ordernummeret her, jeg har kvittering her, jeg har alt hvad I skal bruge for at kunne spore min billet. Jeg fik endda tilsendt et link af min kammerat, hvor jeg kunne se billetten og destinationen af det der fisk der, men jeg kan ikke få en fucking QR-kode, så jeg kan scanne billetten. Nej, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Det kan jeg simpelthen ikke. Så jeg har spildt 240 kroner på en billet. Den er helt ud af verden. Og hvis, jo, det er en orange billet. Hvilket vil sige, at jeg kan ikke umiddelbart få penge tilbage for den. Hvis det er en normal billet, så kunne jeg måske godt. Men fordi det er en orange billet, så kan jeg ikke, uden man ligesom skal snakke lidt med dem. Og sidste gang, jeg havde en orange billet, hvor jeg skulle have penge tilbage for den, det var noget med, at jeg skulle en tur til Randers, og så blev det der, jeg skulle aflyst. Så jeg skulle have penge tilbage for en billet. Det endte jeg kun med at få refunderet beløbet. Men så var der et gebyr på 125 kroner, fordi de skulle køre sagen igennem eller sådan noget. Jeg tror, at det var 75 kroner eller 125. Jeg kan ikke helt huske det. Jeg købte på børnebillet dengang. Men nu skal de have 125 kroner for at sidde og behandle sagen, fordi deres lortesystem, det ikke virker. Så jeg skal til København i morgen. Den eneste løsning, det er enten, så skal jeg sådan bare være stedig, og så køre i toget, og så sige, jeg har min billet her. Den er lige her. Du kan sidde og tjekke lige her, men du kan ikke scanne den, men jeg har billetten. Jeg har betalt det ene og det andet. Altså, hvad mere bevis vil du have? Ellers så skal jeg købe en helt ny billet, 325 kroner uden orange, fordi nu har jeg ligesom, det er jo en dag, inden jeg skal afsted, så der så må jeg betale normalpris. Så skal jeg betale 325 kroner, som i øvrigt er 75 kroner mere, end hvad det har kostet med flyet. Normalt har jeg ikke haft problemer med DSB, ikke også? Det er sådan lidt alle de der folk, der klager over, de forsinket og sådan noget. Det er ikke noget, jeg har oplevet som sådan, men jeg kører også kun de der regionaltog, der, ikke også? De der kører fra Aalborg til København.
København og sådan noget. Der er ikke så tit problemer med dem, når jeg har kørt med dem. Men det kan simpelthen ikke passe, at det system skal være så lort her, og jeg bare får sådan en fuckfinger der lige i ansigtet af en eller anden ekspedient eller en eller anden supportmedarbejder. Altså, hvorfor fanden har de sådan en supportlinje der? Så får jeg bare at vide, at du skal købe en ny billet. Det er meget hjælpsomt. Ved du hvad, jeg kunne, altså hvis min bil er gået i stykker, ved du hvad, så siger mekanikeren, ved du hvad, du køber bare en ny, ikke også? Kan man ikke fikse den, ja, man allerede har? Altså, nu har jeg den, ja. Den virker og sådan noget shit der. Du skal bare lige sørge for, at den ligesom kan køre ordentligt. Nej, du køber bare en ny, ikke også? Det er løsningen. Og så kan du selvfølgelig sælge din gamle bil til halv pris eller sådan noget, ikke også? Så er vi alle glade, ikke også? Nej, det er vi ikke, mand. Det er fandme utroligt, at jeg har... Jamen, I kan prøve at se kvitteringen her. Jeg kan lige prøve at smide screenshot op, fordi der er nogle ting, jeg ligesom ikke må vise sådan noget shit der, fordi det er ligesom min billet. Men I kan se her, der står selvfølgelig, at den ikke kan bruge sin billet. Fair nok, men jeg vil bare have min fucking mobilbillet. Jeg kan ikke få min mobilbillet! Og det er den samme enhed. Altså, et eller andet sted, så burde man nok godt kunne tage DSB i retten, så det står sikkert i deres terms of service, at man ligesom, at det er ens eget ansvar, det ene og det andet, ikke også? Men nu står der her, og det er ikke noget, man ligesom kan læse mere. Der står læse mere i betingelser og sådan noget shit der. Men der står at være opmærksom på, at din billet ikke kan flyttes fra den enhed. Ved du hvad? Det er den samme enhed, jeg købte den på, så den skal ikke flyttes. Jeg skal bare have den her på, men det er den ikke. Og jeg ringede til DSB. Hvad kunne de hjælpe mig? Sagde jeg kunne købe en ny billet. Hvad kan man bruge det til? Hvad fuck kan man bruge det til? Det er simpelthen fondsvæld, og jeg synes godt nok, det er at skide de kunder langt op i røven, mand. Og det er fandme, jeg kan fandme godt forstå, hvorfor lige givet DSB, mand. De giver en stor fuckfinger lige i hovedet på folk. Og det kan godt være, at jeg er sur det ene og det andet, ikke også? Men jeg skulle stadig til København i morgen, jeg havde billetter det hele. Men nej, de har fjernet min billet, de har basically stjålet min billet. For jeg har købt en billet, men jeg kan ikke få lov til at aktivere den, så de har basically stjålet den. Så jeg ved ikke lige helt, hvad jeg gør i morgen, om jeg køber en ny billet, eller om jeg bare kører og så bare satser på, at enten kontrolløren ikke tjekker, eller det ene eller andet. Nu, altså, jeg sidder i toget, jeg har købt billet til den rute, jeg skal på. Så det er egentlig lovligt nok, da jeg sidder der, men at de en eller anden grund ikke kan tjekke min billet, det er selvfølgelig, det er jo en fejl i deres system, fordi jeg har købt billetten, men at, der, at altså, de burde kunne sende mig en QR-koden på mail. Køber du det på nettet, jamen så kan du, så får du ligesom bare en mail, og der kan du faktisk tilgå din billet over alle enheder. Så mobilappen er basically fuldstændig ligegyldig. Hvis du køber den via rejseplanen, der virker den på alle enheder. Du får en mail med den. Køber du den på nettet, du får en mail, så du kan bruge den på alle enheder. Det er jo snart dumt, at den skal være tilknyttet én enhed. Og så er det sikkert med, at du kan duplikere dine billetter og sådan noget shit der. Du kan også printe 10 billetter ud af den, du har købt, og så bruge den flere. Altså, der er ikke nogen forskel. Det er så volddumt det her. Og jeg forstår seriøst, til alle jer, der kommer fra Aalborg, ligesom mig eller noget i nærheden af. Jeg tror også, man kan få Carboy, det fik jeg at vide en af mine viewers ind på Twitch. Du kan tage flyet til København fra Karup eller Folkeborg af for omkring 200-250 kroner, hvis I bare er inde på i hvert fald Norwegians hjemmeside. Der skal I bruge en rabatkode, der hedder under 26, det er ikke sponsoreret eller noget. Men det er en rabatkode, der giver sådan næsten halv pris på alle strækninger over til København af. Det er voldfedt, det koster kun 250 kroner for at komme derover. Dengang jeg havde en kæreste derover, der var det også bare det perfekte, fordi jeg skal ikke med DSB, mand. Det er bolde dyrt, og så fungerer det ikke engang. Seriøst, det er ordentligt det der med, at de forsinker nogle gange også, det har jeg ikke oplevet. Men det her, det burde jo ikke være et problem i 2018. For helvede, lav nu, at det er, altså jeg har endda logget ind med mit telefonnummer, og jeg har brugt min e-mail til at aktivere min ligesom, mobil med, så hvis jeg ligesom får kvittering og sådan noget shit derpå. Jeg har for helvede nærmest en konto jo, hvor billetten ligger på, men en eller anden grund kan jeg ikke tilgå den. Det er jo volddumt, så jeg ved ikke, hvad point med den her video er. Jeg har bare lige brug for lige at være lidt salt og sådan noget, og lige sige fuck DSB, fordi kan man bruge det til noget? Nej. Hvad jeg kan anbefale, kommer I Folkeborg, så rejser Norwegian til København, fordi DSB det er fandme til at lukke op og skide i, når de giver sådan en lang fuckfinger der, fordi jeg er jo bare en helt normal dude, en helt normal knægt, der skal en tur til København. Jeg kan ikke få lov til at få min fucking billet. Så det samme her, det kunne ske for en af jer jo. Hvis der er, I endelig skal rejse med DSB, ikke også? Og det håber jeg ikke, I skal. Men hvis I endelig skal det, så køb billetten på nettet eller brug rejsekort. Skal I have en orange billet, så køb det på nettet. I skal ikke købe det på mobilappen. Mobilappen slet med det samme, du har ikke noget at bruge den til. Det er fucking dumt, du har ikke noget at bruge den til, hvis der, altså, du har en meget mere sikker, hvad hedder det, billet, hvis du køber den på nettet, for så får du den på mail, og så den gemt på din mail. Så er det Google, der ligesom gemmer din, eller Gmail for eksempel, eller Hotmail. Så er det Google, vi mener vedkommende fra Gmail, de gemmer min mail, og de gemmer min QR-kode. Så er det dem, der har ansvaret for det. DSB, de gemmer det ikke. Det er din mobil, der gemmer det, og det er sådan lidt den eneste backup, du har. Det er så volddumt, og jeg forstår det ikke, mand. Så nu tænker jeg, at jeg vil være lidt sur, og gå ind og redigere den her video, og så drikke lidt en rød Sody Pops, og så vil jeg tage afsted til København i morgen. Så må jeg finde ud af, hvordan det bliver der. Følg min Instagram, der kommer nok til at lægge en opdatering ud om, hvordan det kommer til at gå og sådan noget shit der. Så i hvert fald guys, jeg siger tak fordi du så med i videoen, og jeg har bevis på i den her video her, at jeg har købt en billet. Så hvis kontrolløren gerne vil se, at jeg ikke har nogen billet i morgen, jeg har en billet, mand, og så må jeg sidde og diskutere med personen eller det ene eller andet, fordi jeg har købt en billet. Retfærdigt og ærligt, der står ikke noget om, at man ikke kan genkende sin mobil, fordi så mister man billetten, fordi det er den samme enhed. Det er ikke en ny enhed, det er den samme enhed, og det står sikkert også på kvitteringen under en IP-adresse eller sådan noget. Jeg har købt det på min Pixel 2, ikke andre mobiler. Derfor burde der ikke være noget problem. Fucking lortedag, fucking lortedag.